I denne video skal vi beskæftige os med modstande i serie og parallel. Modstande, der er så koblet i serie, kunne fx være en gammeldags juletræskæde. Modstandene udgøres her af pærerne. En gammeldags juletræskæde har den kedelige egenskab, at hvis en pære går ud, så virker hele kæden ikke, fordi at de er seriekoblet. Og når man har modstanden eller hvad som helst andet i serie, jamen, så hvis der så mangler et led, jamen, så kan strømmen heller ikke gå gennem de øvrige. Et helt oplagt eksempel på parallelkoblinger er elektriske installationer i et hjem. Det kunne fx være alle apparaterne i ens køkken. Der er det så smart, at selvom der fx går en pære, jamen så virker de øvrige apparater stadigvæk, indtil man får skiftet pæren. Hvis man har modstanden, der er koblet i serie, så finder man ganske enkelt den samlede modstand ved at lægge de enkelte modstande sammen. Den formelle matematiske formulering ser sådan her ud, at man finder den samlede modstand R ved at lægge R1 plus R2 plus R3 og så op til den endte modstand sammen. Den samlede resistans kaldes også for erstatningsresistansen, fordi at man tænker på, at alle disse modstande kunne erstattes af en enkelt modstand med modstanden R. Lad os se et eksempel. Vi har her en seriekobling på to modstande, en på 3 ohm og en på 2 ohm. Hvis jeg vil finde den samlede modstand, så skal jeg gøre det ved at lægge de to modstande sammen. Og det giver 5 ohm. Så erstatningsresistansen her er altså 5 ohm. Her er vist en parallelkobling af n-modstanden prik betyder fortsætter på samme måde. Man finder erstatningsresistansen af en parallelkobling ved at indsætte i denne formel og isolere R. Så 1 over erstatningsresistansen er altså lige med 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over Rn. Lad os også her se et eksempel. Her vil jeg gerne finde erstatningsresistansen af en parallelkobling, som indeholder en modstand på 2 ohm og en modstand på 5 ohm. Jeg indsætter i min formel, men jeg har selvfølgelig kun brug for de første 2 led, fordi jeg kun har en modstand R1 og en modstand R2. Resultatet bliver, at jeg har, at 1 over erstatningsresistansen er lige med 1 over 2 ohm plus 1 over 5 ohm. Man har et kastværktøj, kan man blot indtaste denne ligning og solve, men lad os her prøve at regne det i hånden. Vi har altså, at 1 over R er lige med en halv plus en femtedel. Hvis vi skal lægge de to brøker sammen, så har vi brug for at finde en fællesnævner, og den er 10. Og så får man altså ved at gange tæller nævner med 5. 5 divideret med 10 ohm, og ved at gange med 2. 2 divideret med 10 ohm, og alt i alt så får man 7 divideret med 10 ohm. Så har man 1 over erstatningsresistansen er lige med 7 over 10 ohm. Når man nu gerne vil finde erstatningsresistansen, så gør man det ved at tage den inverse af begge sider, eller vende begge sider om, så vi altså får 10 ohm divideret med 7. Og når man taster det ind på lommeregneren, så får man afrundet 1,4 ohm. Bemærk det lidt specielle, at erstatningsresistansen altså er mindre end de to modstande i parallel, som indgår.